Var der ikke mad til mig? Da de tydeligvis ikke har nogen pli, så tog jeg den beslutning, at de må vente med at spise til næste gang klokken ringer. Men det gør den jo som sagt klokken 18. Jeg er så frygtelig nervøs. Har de en cigaret? Nej. Jeg synes det slet ikke, jeg er sød. Jo, de virker som en sød pige. Hundevalpe er også søde. De kræver bare meget opmærksomhed. Og dressur. Jeg tror, de trænger til det her. Frøken Madsen? Ej, de er jo helt stiv. Frøken Madsen? Ja, hr. Pilgaard. Jeg tror godt, de kan sætte dem tilbage på deres stå. Hvis de bare kunne se dem selv lige nu. Prøv lige at se, hvad det er, de foretager dem. Det er deres søn, som er faren til barnet. Vi elsker hinanden. Det gør vi. Og jeg vidste godt, at han skulle til Tyskland. Det sagde han godt. De kan ikke behandle mig sådan, hvis jeg gifter mig med ham. Sig mig, hvem tror de taler til? Bild dem ikke ind, at jeg på noget tidspunkt vil tro på alle deres løgne. Jeg ved bedre! Hvorfor kan de ikke lide mig? De er blevet erklæret uegnet til at passe deres barn af adskillige læger. Jeg tror, det er bedst for alle parter, hvis de bliver her et godt stykke tid. Og ikke ser barnet igen. Det kan de ikke. De snyder. Hvad skriver de? At de lider af svære virkelighedsforstyrrelser, har brug for behandling, og at en sterilisation er nødvendig. Nej! Slip mig! Frøken Hjørdis! Slip mig! Slip mig dog! Slip mig! Frøken Slip mig! Hjørdis! Slip mig! Jeg skal nok gøre præcis, som de siger. Jeg vil ikke nok bare lade mig se mit barn igen. Hør nu her, Mathilde. Hvis de frivilligt lader dem sterilisere, så skal jeg gøre, hvad jeg kan, for at de kan se deres barn. Hvis ikke, kan jeg ikke garantere for, hvad der sker. Det er for deres eget bedste. Jeg vil jo bare være en god mor.